Har det givet anledning til spørgsmål til Vibe eller til Camilla eller til mig selv for den sags skyld? Men nu gør vi lige sådan. Ja, her. Mest til Camilla. Hvad hedder det? Altså, det der Seneca-citat, at hvis en mand ikke ved, hvilken havn han vil sejle til, så er ingen vind gunstig. Altså, er der ikke et eller andet, når vi begynder at snakke om, hvordan med praksisfaglighed, når vi ikke ved, hvad det er? Altså, det virker måske en lille smule præmatur, at begynde at ændre folkeskolen for at tilpasse sig noget, som vi ikke ved, hvad er. Og de der mange formål og indholdselementer, som du også selv måske tegner op, altså at er det praksisfaglige kompetencer til børn og unge, eller er det en didaktik med henblik på at nå noget andet? Jeg synes måske, der er et eller andet element af, at det her vil så meget og består af så mange forskellige potentielt modstridende elementer, at svaret måske ikke er at opfinde en faglighed til et eller andet politisk modeord, som måske allerede er på vej væk. Altså hvis du tager den praksisfaglige uddannelsesparathedsvurdering, så er den der jo ikke mere. Og vi har en minister, som måske ikke taler så meget om det, men snakker om varieret motiverende undervisning. Så er vejen ikke måske i højere grad at bede politikerne om at være lidt tydeligere i forhold til nogle mål, og så komme med nogle teoretisk og fagligt mere velbegrundede svar på, hvordan vi kan nå derhen. Altså, først og fremmest, så tror jeg virkelig, at det er vigtigt, at vi som folk, der arbejder med uddannelse og pædagogik, virkelig kommer på banen med, hvad vi tror og hvad vi ved omkring, hvad praksisfaglig og praksisbaseret undervisning er. Altså, jeg tror virkelig, at det er et problem, hvis man alene bliver på det politiske og beder politikerne om at komme med et svar. Så jeg tror, det er enormt vigtigt, at vi diskuterer pædagogisk, hvad det handler om, og også tager udgangspunkt. Min pointe er egentlig bare at sige, at der er jo masser af steder i uddannelsessystemet i dag, hvor vi har erfaringer med at tage udgangspunkt i praksis, når vi lærer noget. Der er også en masse didaktiske traditioner. At vi også får dem på banen og siger, hvor er det så, vi tænker, vi kan bruge dem i dag, og hvad er det for nogle formål, det kan være med til at løse. Fordi jeg synes også, det har været for lang definitionsdiskussion omkring, nu kom der et politisk begreb, og så har vi diskuteret lige siden, hvad må det betyder. Der er nogle udfordringer i folkeskolen, der er nogle udfordringer i vores uddannelsessystem i forhold til, at vi ikke har en undervisning, der i tilstrækkelig grad orienterer sig mod omverden og imod også, at eleverne også aktivt får en erfaringer med, hvordan de kan bruge og anvende forskellige fag. Så jeg synes ikke, at der er, jeg synes ikke, vi skal gå væk fra de definitioner, men vi er nødt til også at kigge på og bringe den viden i spil, som vi har om for forskellige didaktiske traditioner og for de forskellige erfaringer, vi har med at undervise i praksis. Så er det hernede bagved, og så her foran, eller midten. Ja, aller værst. Ja, en der kommer op her. Hej, Anne fra UC Syd. Jeg synes, det var lidt inspirerende. Camilla, du startede ligesom også bagfra at kigge på prøveformer og taksonomi, og det synes jeg faktisk er ret interessant at tale også ind i det, du Vibe sagde omkring, at det måske ikke er så nemt, det her praksisrelatering. Og jeg kom til at tænke på, og når jeg oplever både på EUD og FGU, det her praksis, det måske siger du, at vi kan finde gode eksempler derude, det kan vi i hvert fald, men det er faktisk også svært derude. Altså, op på gymnasierne, op på universiteterne. Så hvad er det der? Jeg kom til at tænke på bekendtgørelserne, for jeg synes faktisk, Jonas, dit eksempel med skemaet er et godt eksempel på, hvordan lærerne de går amok i de der læringsmål, der kan være. Altså, kan man, der står jo noget om praksis, og der står også noget om helhedsorientering, i hvert fald i vejledninger, men skal vi til at kigge på de der bekendtgørelser for? Eller er det den vej, vi skal kigge på det? Altså, hvad kommer først? Jeg vil gerne svare på det, og jeg tror, det er en del af det arbejde, der i hvert fald pågår i forhold til FGU. Det er at få fundet ud af, hvad, altså få sænket skuldrene lidt, tror jeg, i forhold til det væld af forskellige og nogle gange også modsatrettede målsætninger, der er i læreplanerne og i fagbilagene. Og de er svært oversætbare, særligt for den ene del på PGU-sporet, hvor man simpelthen har svært ved at sige, hvad betyder det her? Jeg er jo vant til i virkeligheden at producere, jeg er vant til at arbejde med praksis og de ting, der også bliver efterspurgt og forberedt til et erhverv og forberedt til et fag. Og lige pludselig skal jeg gøre det i en ny setting, i en ny kontekst med nogle nye ord. Og så er det, der opstår den der usikkerhed. Så det tror jeg er en væsentlig del af at få kigget på det grundlag, der ligger til grund for, så man forsøger på en eller anden måde at oversætte hele tiden. Og det er i hvert fald det, jeg oplever derude, og som skemaerne jo er et godt eksempel på.
Og jeg tror i forlængelse af det, altså også i virkeligheden tænker jeg videre på dit spørgsmål, altså ja, jeg tror også selvfølgelig skal vi finde nogle definitioner, men jeg tror også at der er brug for at vi faktisk også altså finder ud af hvad giver mening at gøre. Altså det er som om at vi mangler stadig nogle ordentlige måder at tale om det her på. Altså og derfor tror jeg at det der så er bekendtgørelse, det bliver hurtigt med det som vi på en eller anden måde er mest vant til at tale om, og det er teorier, og det er det med at kunne syntonisere og perspektivere og sådan nogle, altså på den måde, hvad er så de gode begreber at tale om noget og lære noget i praksis, hvad er de gode måder at tale om, hvordan er det, man lærer noget godt i et værksted eller på en praktikplads. Altså, så derfor er der også brug for, at der er et udviklingsarbejde, vil jeg faktisk sige. Altså, det er ikke nok bare at skrive noget ned og finde nogle definitioner. Der er faktisk et udviklingsarbejde i at finde ud af, hvordan skal vi tale om det her, både i forhold til, hvad der skal stå i bekendtgørelsen, og også når vi går ud og underviser, og når vi går ud og vurderer og laver prøver. Så det her, der var lige en kommentar her først, ja. Jeg har bare lige en kommentar, især til første oplæg. Altså, min påstand vil være, at på første grundforløb og andet grundforløb, og til dels også i det, vi kalder nymesterlærer på erhvervsskolerne, der har de rene teoretiske fag simpelthen fået en dominans, der er helt uhørt. Og at når man, du siger, at vi har ikke brug for praksislæring, vi har faktisk i den grad brug for, at man får koblet de ting, der sker i de fagrum, med det, som eleverne forventer, og som de har brug for i forhold til, at de skal ud og lære et fag. Og den der nymesterlærerordning, den skoletid, de har inde på det, det er ren teori. Giv et eksempel. Naturfag. Det skal alle, der går på erhvervsfaglige uddannelser, have. Så står man inde i et teorilokale med tavleundervisning og lærer om det periodiske system. I stedet for at sige, for eksempel som på vores skole, jamen det naturfag, det lærer vi nede i vores skolehave, der er også tavler, eller det lærer vi, når vi fermenterer grøntsager, eller det lærer vi, når vi er i køkkenerne, fordi der er rigtig meget kemi. Så jeg tror, hvis erhvervsskolerne både skal kunne svare på noget af det, der handler om, at vi er blevet så upraktiske, så er det afgørende, at vi gennemfører en anden type undervisning, end den vi laver i dag. 80% af undervisningen på vores skole foregik i teorilokaler for 4 år siden. Kun 20% i det, vi kalder værksteder. Så vi har lavet sådan en simpel ting, der hedder 100% i værksteder og laboratorier, inklusive alle de fag, hvor der står en lærer, der har en følelse med det andet. Og jeg synes, det er rigtig alvorligt, at ikke engang vi har styr på, hvordan man arbejder med de her ting. Og for mig er det både noget samfundet, de unge har brug for, men det er faktisk også, fordi det er den faglighed, vi har brug for. Du kommenterer, Vibe, på det? Ja, altså jeg tænker, at de største pædagogiske udfordringer, vi har i erhvervsuddannelserne, er på grundforløbet, netop fordi det er så skolebaseret, og eleverne skal motiveres endnu mere for at kunne se sammenhængen til det, som de forestiller sig, at de skal ud og lave. Og så er der fuldstændig ret i, at det på mange måder så gentages jo også undervisningsformerne fra folkeskolen i grundforløbet, så vi kan gøre meget ved, at vi også pædagogisk arbejder i praksiser, i stedet for kun at tale om praksiser. Hvis det sådan er det, du har som altså sådan som jeg forstår det, du siger. Så det er klart, at vores største udfordring med at få lavet det her knyttet til praksis, den ligger i grundforløbet, faktisk fordi grundforløbet ligner det, de kender så meget, så de måske endda får lyst til at droppe ud. Og vi også, hvis vi fastholder den undervisning, vi gør på grundforløbene, for en større risiko for, at eleverne får det her praksischok i overgangen til det virkelige liv, fordi vi faktisk ikke viser dem og lader dem arbejde i virkelige praksiser. Så jeg ved ikke, om det er jo bare en kommentar til en kommentar. Og bare kort, jeg synes jo også, det vidner om det der er virkelig spændende, det I gør på Hotel- og Restaurantskolen, og det vidner jo også om, at der både, hvis vi skal arbejde mere med en praksisfaglig dimension, både grundskolen og også få det til at fungere endnu bedre på erhvervsuddannelsen, så er det her, både didaktikkerne, men også lokalerne, altså udstyret jo rigtig vigtigt. Kan man gå ud og frygge alt ud i et værksted og et laboratorium? Hvordan gør man det? Altså de ting bliver jo ret vigtige at kunne svare på. Fordi ellers så bliver det nemmest, så det er jo ret billigt faktisk at stå ved en tavle og sætte alle folk ind i et rum, og så kan man have 40 mennesker, man taler på. Det er jo en ret billig måde at undervise på, kan man sige. Det andet kræver jo noget andet, hvis vi skal sætte det andet i spil, så det er der også behov for, tror jeg, udstyr og også viden om, hvordan kan man bruge det udstyr i de lokaler. Så er der tid til sidste spørgsmål her midt i salen. Ja, Christina Højlund, Aarhus Kommune. Jeg tænker, altså hvis nu man skulle
Altså, jeg tænker på, hvis man skal styrke arbejdet med praksisfaglighed, så tror jeg et eller andet sted, det er ret vigtigt at adskille praksisfaglighed i grundskolen og praksisfaglighed i erhvervsuddannelserne og FGU'erne. Dels fordi, at man i FGU'erne og erhvervsuddannelserne har en konkret praksis at rette sig imod, hvilket man ikke har i grundskolen. Og så tror jeg også, det er vigtigt at være skarp på, hvad er formålet. Altså, hvis formålet i grundskolen skal være at starte arbejdsmarkedets afklaring og orientering i 0. klasse, så er det jo en måde at gribe praksisfaglighed an. Hvis formålet med praksisfaglighed i folkeskolen skal være at lave en mere varieret undervisning, som skaber flere deltagelsesmuligheder, som vender sig mod omverdenen, som du også peger på, Camilla, så er det jo en anden måde at arbejde med praksisfaglighed. Og umiddelbart tænker jeg bare, altså er det ikke, i stedet for at blive med at diskutere, hvad det er, så finde ud af, hvad er det, vi vil med det? Og så på den baggrund finde ud af, hvordan ser det så ud? Jeg ved, altså, giver det mening at stille det spørgsmål i stedet for? Hvad er formålet med praksisfagligheden? Altså, jeg kunne godt tænke mig, og det kobler sig også lidt til spørgsmålet her fra før, fordi handler det om, at vi vil have en praksisfaglig skole? Hvad betyder det så? Er det nogle praksisfaglige kompetencer, som læreren skal have? Er det praksisfaglige børn, vi skal have? Er det en didaktik? Er det en metode? Så i virkeligheden at være med til at afklare præcis, hvad er det, vi taler om, når vi taler om praksisfaglighed? På hvilket niveau taler vi om det her? Er det på et børneniveau, et kompetenceniveau, et systemniveau? Det synes jeg i hvert fald er voldsomt interessant, også nødvendigt, tror jeg, for at komme videre af de spor her. Jamen, helt sikkert. Altså, jeg synes, det er vigtigt, at vi taler om, hvorfor er det, hvad formålet med det er. Og så synes jeg jo også, at det i høj grad må handle om, hvad det er for en læring og dannelse og uddannelse, vi tænker, børn og unge skal have. Altså, og for mig i hvert fald, så er det da en kæmpe udfordring, altså, at man går ind i udskolen og kan se, at det fylder meget lidt, altså, at der er meget lidt mulighed for at lære på den måde. Men egentlig, det handler om, at vi skal kigge frem og sige, hvad er det for en fremtid, vi tænker, de her børn og unge skal kunne navigere i, og hvad er det for forskellige former for kompetencer og dannelse, der er brug for, og hvad er det, praksisfaget skal spille der? Det er jo der, den vigtige diskussion ligger. Det må ikke kun handle om et arbejdsmarked eller en økonomi eller noget. Det må handle om, hvad eleverne skal, og hvad vi tror, hvad vi skal danne og uddanne dem til. Godt. Vi når desværre ikke mere. Klokken er blevet 2, og det er tid til pause til 20:02.